Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal og hjertelig velkommen til denne her video. I dag der har jeg et haul fra januar. Ja, vi skal til ind i gamet igen med hauls og alt sådan noget. Så derfor tænker jeg egentlig bare at jeg vil starte. Og det første, der har jeg købt tre ting fra Matas. Så har jeg købt noget fra Sephora, så har jeg købt noget i Copacabana og i Mærko. Og noget på en hjemmeside, der hedder Boligram. Det kunne jeg lige ridse op, fordi jeg har købt flere ting. Kan man sige det sådan? Flere ting i de forskellige butikker. Inden at jeg har købt mange forskellige steder. Kan man sige det sådan, så derfor kunne jeg lige riste op. Nå, vi starter med Matas, og der hiver jeg bare lige de to ting til at starte med, fordi det andet skal ud af pakningen. Det første er den her Elizabeth Arden Flawless Start Hydrating Serum Primer, og den har jeg lavet et førstehåndsindtryk wear test på, som, hvad hedder det nu? Jeg kan ikke rigtig linke det heroppe, fordi den kommer først på fredag. Så hvis I kunne tænke jer at se det, så gå ned og subscribe, så får I en notifikation, når jeg lægger denne her op. Fordi den kommer lidt... Den skulle have været op i sidste uge, men så gik der noget galt med klippene, og det fortæller jeg også i videoen. Så følg med på fredag. Men den har jeg i hvert fald købt. Så har jeg købt, jeg ved ikke om I kan huske, at jeg havde købt den her Chanel Vita Lumière, hvor jeg så desværre har fået en for mørk en, fordi at jeg prøvede den her 10 beige, som er den jeg har nu. Og hvad hedder det nu? Hun prøvede noget i butikken, men hun har så givet mig en 22 med hjem, hvilket jeg sådan ikke lige forstår, at man kan se forskel på 10 og 22, det er jo ikke... Sådan lige det samme tal. i hvert fald, så har jeg været ude og investere i den her. Så må jeg se, om den her den passer mig i farven. Og hvis den her så måske er for lys, så kan det være, at jeg kan mixe de to. Men ellers så finder jeg ud af det. Ellers så den der 22, det kan være, at jeg kan bruge den til sommer. Eller jeg kan give den videre til nogen, der måske bruger 22 i Chanel Foundation. Sådan noget. Men jeg kan i hvert fald ikke bytte den der 22, fordi at... Det er for længe siden, jeg havde brugt den. Jeg købte den lige inden vi flyttede, så pakkede vi jo alt ned flyttet, fordi jeg troede, den matchede, i og med, at jeg både havde en prøve, havde prøvet den ned i butikken, og så fik den med hjem, så det er lidt irriterende. Men anyways, så har jeg fået købt den nye, og den vil jeg selvfølgelig også lave en video på sådan senere hen. Så har jeg købt, fordi Kylie Cosmetics kom jo til Danmark i Matas, og Rødovrecenteret har helt sortimentet også Kylie Skin, eller mener, ej okay, måske ikke helt sortimentet. Jeg er i hvert fald meget af det, fordi det er ret tit udsolgt i Rødovrecenteret. Men jeg fik fat i det her på Matas.dk. Der er det i hvert fald inde. Og et lille tip, det kan jeg linke hernede i beskrivelsen, fordi jeg har nemlig lige bestilt deres Valentines, hvad hedder sådan noget, kollektion, fordi at de har fået et lager i Europa. Så nu skal man ikke betale 12, fordi det bliver leveret fra Europa. Så den kan jeg lige linke hernede i, hvis I vil tjekke Kylie ud. Der kan I også købe Kylie Baby og Kylie Skin og det hele. Så det bliver bare lige heads up. Men i hvert fald til det, jeg har købt, det er Kylie Lip Kit, som jo var det, hun startede med at lave. Og det her, det er farven uvandet, den hed, kan jeg se det. Det er en mat en, og den hedder Mary Jo Kay. Og der får man en lip liner. Det er jo sådan en lip kit. Og så får man en liquid lip. Og det her, det er fra den originale kollektion. Men det er simpelthen sådan en flot farve. Det er sådan rødlig, men med en sådan pink undertone. Vil jeg sige sådan en pinky undertone. Og det er simpelthen bare den flotteste lyserøde farve, der ligesom sådan smelter her, og så er farven her.
Men jeg har lige swatchet det for jer. Det ser sådan det ud. Der kan I godt se, det er rødt, men har sådan lidt en, jeg vil sige en pink undertone i hvert fald. Yes. Nå, pakningerne til det der, det ryger også lige med her, så jeg kan finde ud af. Så har jeg købt to ting fra Sephora, og det gjorde jeg egentlig, fordi at det er julekollektionen, og det ene år fik jeg jo fat i pumpkin paletten, men ikke pumpkin læben. Og senere hen fik jeg fat i julelæben. De havde sådan fire pakks. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men ellers så gå tilbage i nogle af mine gamle videoer og vlogmas fra, det må så være 2020, tror jeg det var, eller 2019, det ved jeg ikke. Jeg mener, det var 2020. Og der fik jeg ikke fat i paletten. Og i år fik jeg så købt cinnamon læben, og nu har jeg så købt cinnamon paletten. Og så købte jeg en anden ting med, fordi at den vil jeg også gerne have, som er Too Faced. Jeg skulle måske lige sige, at det var fra Too Faced, fordi jeg siger, at jeg har købt det i Sephora, så det kunne godt lyde egentlig, som om det var Sephora's eget mærke, men det er fra Too Faced. Og så har jeg fået to prøver med på noget, og en gave med, fordi jeg havde fødselsdag, så fik jeg sådan en rabatkode til en gave. Og en anden ting, det der, jeg købte i Matas, der havde jeg også en kode, fordi jeg havde fødselsdag, så jeg fik 20%. Og der troede jeg bare, det var 20% på den samlede ordre. Og så fik de der tre ting, men det var sgu 20% på hver produkt. Det var bare lige sidenote. Det er den her cinnamon, så nu har jeg både læben og fra i år. Og jeg elsker Too Faced's produkter. Der har faktisk ikke været et produkt, jeg ikke har kunne lide for Too Faced. Så det er rigtig fedt, og den skal jeg selvfølgelig, den laver jeg også en video på, men I kan se her, jeg håber ikke spejlet blænder jer. Nej, hvis jeg holder det sådan der, det er bare fordi, jeg vil lige se, hvor vise, hvor smukt det er. Der er sådan en lille cinnamon, og så er der spejl, og så her kan I så se, farverne. Ej, det er lidt svært, når det er det der guld, måske. Kan man holde den sådan her? Sådan der, der kan I se, der er rigtig mange smukke farver. Prøv lige at gøre sådan der, så man måske kan se, at det er noget forskelligt lys. Yes, så den har jeg også tænkt mig at lave en, et look med. Og de har jo simpelthen de sjoveste navne. I'm Toasted, Sticky Fingers, Batter Up, Ready Set Bake, Sugar Rush, Flower Sugar, Doughboy, Fresh Toast Bun, Sweet and Spicy. Altså det er jo så gennemført, og så pakningerne er jo også altid gennemført. Så fik jeg fat i en lille palette fra Too Faced jule Christmas. De kommer med sådan en kæmpe julekollektion, vil jeg sige. Og der havde de den her lille en, som jeg så inde i butikken, og så var sådan, ej, jeg havde ikke lige penge til den der. Så da jeg alligevel skulle købe den anden, så tænkte jeg, så bestiller jeg den med. Så der var den også på tilbud. De var begge to på sådan noget januarudsalg, og den er også Too Faced, som sagt. Og det er deres, hvad hedder den, Christmas Coffee, som har den lille gingerbread man. Og så er det den lille en her med 2, 4, 6, 8 øjenskygger, ikke? Og den laver jeg selvfølgelig også en palette. Og der er det samme her, Warm Me Up, Cinnamon Chai, Christmas Coffee, Slow Toasted, Candy Cane Latte. Altså det er de også gennemført. I kan se navnene her bagpå. Det hele er bare ret gennemført, ikke? Og så til de to ting. De der prøver, jeg fik, og til gaven. Gaven var de her Sephora No Strips, som jeg også fik med i min efterjulekalender og i Sephora Collective julekalenderen. Så er der den her Sephora Big By Defined Mascara, som jeg også fik sådan en lille prøve på, og det er altid rart at prøve sådan nogle ting. Og så er der de her Everlum, hvad hedder sådan noget, kapsler, cleansing oil. Jeg tror det er noget, er det noget cleanser eller et eller andet? Jeg skal lige finde ud af, hvad det her er, men her, cleansing oil in capsule for face to rinse off. Okay, det er nogle cleanser, der er i de der
sådan nogle kapsler der, der er ligesom et billede af dernede. Yes, så har jeg købt to ting for det gavekort, jeg fik af min farmor i julegave og fødselsdagsgave. Og hvis I kunne tænke jer at se, hvad jeg ellers har fået i julegave og fødselsdagsgave, så kan jeg lige linke. Jeg kan aldrig huske, hvad vejen er, fordi det er sikkert også, jeg ved ikke, om det er spejlvendt. Jeg linker det i hvert fald heroppe i kortet. Der købte jeg to af de her White Copenhagen sorte Mega Musel sort, tror jeg faktisk, det hedder. I den moderne, i 25 cm, der købte jeg to, og de er vildt gode, også til pasta og til sådan noget med sovs, fordi de går sådan lidt op. Så det er vildt fedt. Og det er de tallerkener, jeg vil samle på i middagstallerkener, og så har de nogle, der er 20 cm, som jeg gerne vil have som frokosttallerkener, og så dem i 19 til kagetallerkener. Men jeg ønsker mig i hvert fald hele stillet af det her sorte Mega Muslo. Så købte jeg en anden lille ting fra Royal Copenhagen. Eller jo, det er en lille ting, men det er ikke en lille ting, hvis man kan sige sådan prismæssigt. Og det er jo så fedt, jeg synes, det er så sjovt. Eller jeg synes, det er så fedt, det her, de laver i bunden. Jeg ved godt, det er måske en lille ting, men jeg synes bare, det er så gennemført. Altså på alle deres ting er der jo det der, for man kan se, om det det er ægte, ikke? Altså med bølgerne og det hele. Det er første... Er det ikke noget med... Jeg kan ikke huske det, men det er noget med, at på noget... Er det på bølgerne, man kan se, at om det er første eller anden sortering. Det må jeg altså ikke lige hænge op på, men jeg mener, der er et eller andet, hvor man kan se det. Men i hvert fald, den tallerken. Og det andet, det er fordi, at Royal Copenhagen i forbindelse med dronning Margrethes 50-års jubilæum. Og hun har været dronning i 50 år, var det ikke det? Jeg kan ikke huske, hvor mange år det var, hun havde. Var det ikke 50 år, hun havde været? Nå, det er lige meget. I forbindelse med det jubilæum, hun lige har haft, der var der en masse high-end brands, der har lavet og kage, altså bager og sådan noget. Der havde lavet sådan nogle speciale ting. Georg Jensen lavede sådan en broche, som hun selv bar. Jeg mener faktisk også resten af hendes familie bar den. Den er simpelthen så flot. Men ja, fra Georg Jensen og Royal Copenhagen havde så lavet en... Jeg stiller det lige, mens jeg snakker, fordi der må jeg mere tabe det. Men i hvert fald, de havde så... Royal Copenhagen havde lavet et helt kaffestel med noget kagetallerken og nogle, noget kop og en tekan, porcelæns tekan. Og så havde de også lavet denne her, som jeg vil vise. Og nu skal jeg lige sætte den sammen, så den ikke skrider for mig. Der har de lavet dem, det de kalder, hvad de hedder. Bonbons. Jeg skal nok linke til både den her og til... jeg linker også til... Jeg linker til alt det, jeg lige har nævnt, hvis jeg kan finde det stadig. Og det er sådan en skålagtig. Jeg har også sådan en her til at stå derovre sammen med mit kæler, som i det der sorte Mega Musel, som jeg fik som sidste julegave fra min bedstefar, der da han døde. Det er sådan en skål. Jeg kommer altid ud af en tangent, det kender I mig godt til, så kommer jeg til at snakke om alt muligt andet. Men det er her The Golden Jubilæum of H.M. Dronning Margrethe. Dronning Margrethe. Dronning Queen Margrethe. The second of Denmark. Og ja, det er sådan en her. Og jeg tænker, det var fordi, det er sådan en, man kan åbne. Jeg ved ikke lige, om der skal være noget i, eller om den bare skal være til pynt. Fordi jeg vil gerne have den her lidt tættere på, så jeg ligesom sådan rigtig kunne se detaljen. Jeg ved ikke, hvor lyset er bedst. Måske det herude. Der kan I se, det er sådan en, det er den der Daisy blomst, altså hun, og Daisy er jo også det, man kalder dronning Margrethe, så der er sådan en rigtig flot blomst derude, det er så fint. Og så havde de kaler på tilbud, det har de faktisk også i den her uge, i Merko, torsdag, fredag, lørdag, søndag tror jeg det var, eller var det fredag, lørdag, det ved jeg ikke, men det er også, de har haft kaler på tilbud. Og der købte jeg de her kalerlysestager, fordi jeg jo gerne ville have noget derovre, hvor jeg havde adventskrans. Så derfor købte jeg denne her. Jeg har ikke kun købt den her, jeg købte dem alle tre i alle tre størrelser. Men den mindste
kunne man ikke få på Imerkos hjemmeside. Jeg ved ikke, om den er udsolgt. Man kan bare ikke få den. Man kunne få de to største. Så den her endte jeg som jeg bestilte for noget, der hedder Boligkram. Men ja, det var så alt, jeg havde for den her video. Hvis I kunne lide den, må meget gerne huske at give en like og abonnere og kommentere. Hvis I kunne tænke jer at følge med lige bag kameraet, så vil mine sociale medier, som altid var skrevet ned i beskrivelsesboksen. Og ellers må I have dejligt til at se igen.